Velkommen til aftenens udsendelse af Alt godt for gulvet. Gider du godt holde op med blødt, så lad mig i gang med min lige improviserede udsendelse. Så synes jeg godt nok lige, det er for frækt det der. Ej, det er da ikke frækt, der blæser med... Hvad er det? Er det blomster? Nej, det er... Okay, i dag skal vi undersøge oldnordiske lege. Og fordi vi ligger på en mark i Italien fuld af tusindfryd. Det er så smukt, det italienske, der er mange drenge. 10 dårs. Det passer. Ja, jeg er ikke interesseret. Min far og min familie er på Facebook. Du lægger det på YouTube og ikke på Facebook. Oh my god. Nå, men nu skal vi i gang med den her leg, den hedder Han elsker mig, ikke? Og det er fordi, du tager den her blomst, så plukker du bladene af den. Men så siger han elsker mig ikke. Og der er et blad for hvert jeg elsker dig, så det er nogenlunde sådan her. Han elsker mig ikke. Han elsker mig ikke. Nu var der så uheldigvis kun 3 blade på den her blomst. Det er ikke min skyld. Nej, der var så også bare lige 10.000 mere, fordi hun har så stor pølsevind. Hun tror der det hedder 1000 fryd. Fordi hver eneste lille blad er en fryd. Vi kunne lide om det her. Prøv lige at se. Han elsker mig. Eller han elsker mig ikke. Han elsker mig. Ja, sådan går det for dig. Ja. Din nonne, som har sex hver anden måned. Ej, ti stille. Dumme. Nå, anyway. Shush. Nå. Der er den her ting, som I skal vide omkring filosofi, og det her, den er meget dyb. Jeg vil godt lige sige, at jeg er et interessant og enestående eksempel på den her. Så kan... Hvad er du gang i? Det ved man aldrig. Siger du, jeg er fed? Ja. Sidder du der? Skal du sige... And you love it. No. Jeg har brugt de sidste 4 timer på at æde slik og is og alle lakridserne. Og jeg har lige været i en park, hvor der var en italiener, der ville smide mig ind i vandfaldet for at se igennem en gennemsigtig bluse. Ja, det var fordi, at italienere, det kan godt være, at de er katolikker, men de har altså stadig følelser, og de er faktisk stadig teenager. De fleste af dem. Faktisk, den procentdel af dem, der er teenager, det er dem, der er fra 13 til 19 år gamle, så det er en god del mennesker, fordi der er rigtig, rigtig mange folk i Italien. Wow. Ja, skaderne er fuldstændig crowded til. Det er sådan umuligt at komme frem, det ved jeg godt, så bare kigge på mig. Der er sådan brune folk med brune øjne, som taler blablabla. Ej, okay, jeg får lige et ben lige op i midten. Det her, ikke? Det er frækt. Det er et stykke frækt ben. Det synes jeg lige, vi skal zoome nærmere ind på. Sådan der. Der er rigtig godt med hår og mærker efter græs her. Lige der. Jeg synes jo faktisk, du er pæn ud. Så det går lige på min... Jeg sparker det i kamera. Du må ikke sparke til kameraet, vel? Vi er faktisk i gang med en udsendelse, så det er en rigtig, rigtig dårlig idé. Ja. Men i aften. Jeg kan godt lide de kamera, jeg ser godt ud på det. Det her er alt godt for gulvet. Det var noget, jeg fandt på efter i går. Alt godt for græsset, og du fandt på det lige for 3 sekunder siden. Nej, alt godt for gulvet er noget, jeg fandt på, fordi at der er den her pige fra min klasse, som hedder Maria, og hun er virkelig sej. Hun har lavet den her rigtig, rigtig flotte 2-måneders opgave omkring romhuler og på inspiration. Romkugler. Jeg tænkte også, hvad fanden? Nej, romkugler. Det kunne ellers være sejt at skrive op. Nå. Men på inspiration står jeg vil der se min uge. romkugler, alt godt for gulvet. Så tænker jeg, vi laver sgu da et tv-program. Så jeg har i dag fundet nogle forskellige ting, som ligger her i græsset. Det ene er Nicolina. Hende skal vi snakke lidt nærmere om senere. Det andet er græs. Hun er mærkelig, I know. I må lige leve med det, altså. Står du der og siger, at jeg er fed? Jeg siger, du er mærkelig. På landsdækkende, på verdensdækkende på tv. På landsdækkende kamera, der ikke er online endnu. Som ikke er landsdækkende. Jeg vil godt lige sige, min berømmelse, den når uanede vidder. Og nu har du en blomst i hovedet. Fedt nok, fordi den her, den kan vi også bruge som pausevisk. Han elsker mig, han elsker mig ikke. Han elsker mig, han elsker mig ikke. Han elsker mig. Selvfølgelig gør han det. Alle gør det. Nå, men nu skal vi så videre. Nu skal vi snakke om Nicolina og hendes sexede ben. Nej, du elsker det jo. Ja, you know I do. Så skal du heller ikke komme for tæt på, vel frøken, jeg er en ærbar kvinde. Nå, men nok om det. Nicolina her er... Det gjorde du bare ikke. Nicolina... Oh, you're so dead. Nicolina, hun kan ikke finde ud af at holde kæft, når hun skal. Og udover det, så er hun mega liderlig. Og den her video, der ryger på Facebook. Slut!